Okay, problemstillinger til de kilder, vi har fået udleveret om Sovjetunionen, har vi fundet frem til 3 problemstillinger, som lyder, hvad er forskellen på det system, Sovjetunionen har, og et kapitalistisk system, som Vesten har. Så har vi nummer 2, som hvad var problemet i Sovjet, og det sidste, hvad kunne være løsningen til Sovjetunionen. Ja. Hvis vi starter med det første, så Sovjetunionen bliver fremstillet som det her totalitære styre, hvor de tror på selvfølgelig kommunisme som deres ene ideologi, og de går ud fra det her med det ene parti og den ene leder, og det er det, man kan stemme på. Men samtidig så er der det her med, at alle er ligestillede. Ja, at lige meget hvad, så skal alle i samfundet have det lige godt. Eller lige, være ligeværdige. Hvis man tager Vesten, så er det et flerpartisystem, altså hvor de fokuserer inden for ideologien liberalisme, hvor de har fokus på individualitet og befolkningsfrihed, altså ytringsfrihed, hvor det er en selv, der er sin egen lykkes med. Ja, og det her med, at man ligesom, der er flere partier, man kan stemme på modsat Sovjetunionen, som kun tror på det ene. Ja. Så det er den klare forskel. Ja, og så er det noget med, at befolkningen også har noget at skulle have sagt. Altså at det kun er lederen, der skal styre det. Ja. Men ja, at befolkningen skal være med til at bestemme det og være aktivt deltagende. Så hvis vi går videre til problemstilling nummer 2, hvad problemet var i Sovjet, der har vi taget citat fra kilde 9, spalte 2 midt for. Skal jeg lige læse den op? Ja, læs den lige op. Okay. Kilden til vores problemer ligger ikke i det socialistiske problem. Tværtimod skyldes de forhold og afvigelser, der er i modsætning til socialismen. Kilden ligger i de antidemokratiske traditioner og normer i det offentlige liv, som blev skabt i Stalin-perioden og som ikke er blevet afgørende udryddet i dag. Ja, så det der bliver sagt her, det er, at de mener sådan set ikke, at selve problemet, det er kommunismen, altså at de er fat i den forkerte ideologi, det er sådan set ikke det, de tror. De tror mere, at de har en fortid, som er svær ligesom at få gjort op med, eller hvad man skal sige, at de har en fortid, som har skabt nogle dårlige kår for dem i forhold til at ligesom kunne komme videre med den her ideologi i forhold til, hvad der er sket tidligere. Ja, og det kilde 9, ligesom det budskab kilde 9, de kommer med, det er en plan, en 4-5-årig plan, der ligesom inkluderer det her med, at man skal have et flerpartisystem for eksempel. Men man kan læse på planen, at det er sådan en lidt manipulerende måde, de havde tænkt sig at gøre det på, sådan så at det bliver præcis efter deres hoved. Og det er jo meget det, vi har med de her kilder, det er, at det er meget individuelle personer, som gerne vil have det præcis sådan, som de synes, at det skal gøres. Ja. Så. Men hvis vi tager problemstilling nummer 3, hvor der står, hvad er løsningen, så læser jeg lige et citat op fra kilde 12. Sovjetiske kvinder var de første i verden, der fik lige rettigheder, og det har været udfoldet. Der har været udfoldet enorme anstrengelser for at sikre deres frigørelse. Og det er så det her med, at Sovjet mener, at de sådan set har fundet en løsning på problemet, ikke? Altså fundet friheden i det her. Ja, altså det er det. På en eller anden måde, så er det frihed, altså liberalitet, som mange søger på det her tidspunkt. Og der mener de og fremstiller, at de ligesom har været fristillet i lang tid. De har gjort det der arbejde allerede. Det er det, som kilde 12 kommer meget ind på. Det er den her forskel mellem Sovjetunionen og Vesten, altså i forhold til demokrati, hvor kilden prøver at komme ind på det her med, jamen vi har altså, så det kan godt være, at vi ikke er helt demokratiske, ligesom man forstår det i Vesten, men
ting. Altså, som sagt, kvinderne var de første i verden til at få de samme rettigheder. Det så man ikke andre steder. Så på den måde mener de, at de er ikke så slemme. At de har gjort nok Ja. for at det skal fungere. Men det hele det her med, altså det er Roy Medvedev, der skriver den her kilde, og han kommenterer ligesom på, at Sovjet selv mener, at de har løst problemet. Altså han mener ikke, at befolkningen er ligesom beriget med den her frihed, som de ligesom fortjener. Og pointerer, at Sovjet måske mistolker det, som befolkningen gerne vil have, og bruger deres magt til at overrule dem. Ja. Der kan man selvfølgelig også diskutere i forhold til, kilde 12, hvad kilde 12 siger, og så hvad vi ved om Sovjet og Vesten, som jeg snakker om, i forhold til problemstilling 1. Det der med, hvis man nu i Sovjetunionen valgte at køre med et flerpartisystem, som i Sovjetunionen, og vi har hørt om Sovjetunionen det her med deres planøkonomi, som jo i princippet, eller som jo ikke virkede for dem, fordi at landet jo er så stort i forhold til at skulle have styr på hver enkelt detalje i forhold til en 4-5 år. Så det kan man jo diskutere, hvorvidt flerpartisystemet måske kunne gøre et eller andet for, hvis man nu delte landet lidt ind i det. Jeg ved godt, det har ikke noget at gøre med flerpartisystem, men igen, det der med, hvis man har nogen, der ligesom tager sig af nogle dele af Sovjet, om det ville kunne lykkes. Altså noget ligesom i USA. Ja, lige præcis. Om det ville kunne lykkes, eller om det egentlig vil få det til at smuldre endnu mere sammen, det kan man jo diskutere. Men jeg synes noget karakteristisk, det er faktisk kilde 10, hvor ham her Solzhenitsyn, han på en eller anden måde giver udtryk for, at han mener, at han giver en kritik af Vesten, og han mener, at de skal hæve sig over Vesten og over, altså de skal have noget helt nyt stablet på benene, hvor man, han mener, at man kan lære af Vestens fejl, hvorimod at der er nogle af de andre forfattere til de kilder, vi har læst, der mener, at man skal blive ligesom Vesten. Ja. Så der er lidt også delte meninger om, hvor hele det her det skal ende henne, synes jeg. Ja. Altså, og at man gerne vil have en middelvej, som ikke er helt kommunisme og ikke er helt liberalisme, men Den ligesom har, at man finder en balance med. præcis. Ja, for der er jo den der snak om, at, jeg kan ikke huske hvilken kilde det er, men som i hvert fald siger, at de synes, det er gået lidt galt over i Vesten. Det er jo hvad det fungerer for befolkningen et eller andet sted, men det der med, at så bliver folk hele tiden uvenner på grund af det der flerpartisystem, for at, så har man egentlig ikke rigtig noget præcis, man tror på, fordi alle har bare en mening. Ja, og så er det så, de spørger, hvor er så religiøsiteten henne, og så videre. Ja. At det ligesom er det, der... Ja. Godt. Så det var det. Det var det. Hej Mads.